Her er Simon. Simon er en frisk dreng på 6 år. Ja, lidt for frisk til hans pædagoger. Simon har ventet 1 år med at komme i skole, da han mente, det var spørgsmål om modning af barnet, og det muligvis var ADHD inde i billedet. Ja, Simons forældre har endda sågar indkaldt til møde 4 gange undervejs, og her er han blevet taget op på konferencer sammen med psykologen, ledere og ergoterapeuter og personale fra Simons stue. De kom til den konklusion, at der må være ADHD inde i billedet, og dermed har de legaliseret hans adfærd. Og ja, nu tænker du, legaliseret, er det ikke noget, man gør på Christiania? Og jo, du har fuldstændig ret. Det betyder, at det er noget, man gerne vil have lovliggjort. Og han blev derfor sendt til udredning på børnepsykiatrisk afdeling. Ja, da skoletiden nærmede sig, menede personalet i børnehaven, at der var grund til en overlevering til skole på grund af Simons adfærd. Ja, puha. I Simons klasse er der 25 unge. Ja, og det gør det svært for Simon at rumme det store fællesskab. Da hans urolige adfærd bliver forstærket, men den er nu også meget mere udreagerende. Ja, og han har konflikter med børn og voksne. Og ja, han kan finde på at slå og sparke og kaste rundt med sagerne. Personalet har observeret på Simon siden skolestarten, og nu kom frem til, at den tillærte adfærd kommer fra vuggestue- og børnehavekonteksten, plus de voksnes stigmatisering. Det var et svært ord. Det betyder bare, at han blev sat i en bås af de voksne. Samtidig har vi set, at Simon har en god relation til Hugo. Det er en pædagogisk assistent, som er både af i SFO og i klassen. Og dermed har Simon fået sig en signifikant anden, altså en Simon har tillid til. Og vi ser ressourcerne, Simon han har. For eksempel har han en stor interesse for spil, og han elsker at lege ude. Simon er nu blevet udredet og startet op på Ritalin. Han er blevet meget mere stille, og det ser ud til at have hjulpet ham med medicinen. Dog synes forældrene ikke, at de kan genkende den gamle Simon derhjemme. Han blev meget mere indadvendt og har blandt andet separationsangst, som kan være en bivirkning af medicinen. Så derfor beslutter forældrene sig for, at Simon ikke skal have Ritalin mere. De tager kontakt til skolen angående deres beslutning, og skolen indkalder til møde, hvor Simon også deltager. På mødet blev der i samarbejde med familien besluttet nogle nye tiltag for Simon. For personalets vedkommende er det en anden tilgang til ham. Altså hvor de anerkender hans følelser, men ikke hans handlinger. Samt giver ham nogle nye handlingsmuligheder og i tale sætter dem for ham. Derudover starter forældrene et træningsprogram derhjemme. Yeah. Forældrene er i dialog med Simons kontaktlærer på skolen hele vejen igennem forløbet. Både via mail og telefon. 3 måneder senere har familien et møde med skolen, hvor de taler om Simons eventuelle fremgang. Det viser sig, at der er sket et stort fremskridt med ham, både socialt og fagligt. Den anerkendende tilgang har givet Simon noget at tro på sig selv tilbage, og han kan nu bedre rumme hverdagen. Dog stadig med støtte og anerkendelse fra de voksne, der er i kontakt med ham.